Jeg er lige blevet skilt, og jeg må så i gang med at finde en ny. Der ligger ikke nogen børn og græder rundt omkring i hjørnerne, for sådan nogen fik vi ikke. Jeg sælger dit hus. Kanon! Vi kan bare sælge huset. Det er noget, Ellen har fundet på. Kunne du overveje at lade være at sidde og onanere næste gang, der kommer folk og ser på vores hus? Jeg har genoptaget min skuespillerkarriere. Vidste ikke, du havde lavet så meget skuespil? Jo, jeg har spillet en del. Janne, du fik rollen? Ja. Skal du være med i James Bond? Ja. Skurkens højre hånd. Kæmpe rolle. Værsgo. Stop, stop, stop. Hey, stop. Det er børneteater. Slip. Ej, for helvede. Jeg så dig slet ikke. Hold da til, der skete ikke noget. De er satans sko også. Er du på det, eller hvad? Ja. Eller... Nej, ikke på det. Vi er ikke på date. Vi er bare ude og spise, ikke? De er faktisk til dig. Okay. Hej. Er du okay? Ja. Det er fordi, jeg skal intimineres med sæd fra en ukendt donor. Jamen, altså, hvis der er noget som helst, jeg overhovedet kan gøre, så må du altså sige til. Hvad fanden er det? Det er mit sæd. Ligesom klister, der kommer ud af tismanden på en voksen mand. Det var til Julie. Det er fordi, hun ikke selv kan få børn.